sanggruppe? Jeg hedder Andreas. Hej Andreas. Hej. Hvorfor står du her nu? Jeg står her, fordi at... når jeg gør de ting, som jeg synes er fede, eller når jeg synger, når der er noget, der skal ud, så synes jeg, at det bliver mere ærligt, end når man hører det normalt. Og folk mærker det, når jeg gør det. Sindssygt godt udgangspunkt. Ja. Skal vi prøve? Be your husband if you be my wife. I'll be your husband if you be my wife. I'll be your husband if you be my wife. Loving on you for the rest of time. Oh mama, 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 love me good. Mama, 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 love me good. Oh mama, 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 love me good. Mama, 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 love me good. Stick to the promise that you made to me. Stick to the promise that you made to me. I'll stick to the promise that you made to me. I'll stick to the promise that you made to me. Hold da kæft, mand. Det er helt el-kraftværk, der gør det. Det vildeste, jeg nogensinde har set. Du ser så tilforladelig ud, når du bare står der. Det er sådan noget, lige så kommer... Du ser så vildt ud, når du gør det. Er du sådan helt... Ja, du bliver helt normal. Straight up i hovedet, ja. ja, nej, jo, sådan... Eller hvad er normal? Altså, man... ja, ja, helt sikkert. Altså, der er nok et eller andet galt, men det skal der jo være. Det er fedt. For mig er du videre. Vi må se, hvad det kan udvikle sig til. Du har indlevelse, og du har en fin falset, du lige kom op og sagde i nogle gange. Så det, god kondition. Det er faktisk ikke så dårligt. Ja. Du er det mest originale, vi har set i dag. Du kan trampe dig igennem hele repertoireet indenfor, men ligesom en stil art. Du er videre, farvel. Ja. Fedt, mand. Tak. Vi ses. Hej. Andreas fik charmeret sig videre i konkurrencen, og i midten